Jette har længe følt, at både hun og Jessica har overnaturlige evner. Og for at få en afklaring på, om de besidder en sjette sans, har hun taget Jessica med til en clairvoyant. Ødelægger vi noget for andre? Nej, det er fint. Jeg tror, at en clairvoyant godt kan være en speciel type. Ja, sådan lidt mystisk. Og jeg tror, hun er skorpion. Og pludselig åbner alle Jettes sanser sig. Nej, nu er der en lille nis. Der er en engel. Nej, den er fint. 26. Jeg er født den 26. Hold kæft. Der er en grund til, at vi skal være her. Det vrimler rundt med sommerfugle og fugle og sådan noget, man ikke kan se. Men der bare er vibrationer af alle mulige flotte farver. Det kom lige pludselig til mig. Kom ind og sid ned. Det er kattelemmen, du. Det er til misanden. Jeg er mest spændt på situationen, selvfølgelig, hvad hun svarer. Men det er også det, der er det mest spændende for mig. Det er svaret. Der er fugt her. Det kan jeg lugte. Så kunne jeg bare lugte. Det lugtede ikke særlig godt der. Og der var fugtigt. Men jeg kan mærke, at jeg er helt tør i mine øjne og fugtig i mine hænder. Og så tænker jeg bare, nå, er det nu igen et tilfælde? Her kan jeg ikke tåle at sidde for længe med den lugt, så bliver jeg dårlig. Den er meget stærk, den fugt. God dag. Hej. Velkommen til. Jo, tak for det. Tak. I varmen? Ja, tak. Da hun kom igennem døren, så kiggede jeg på hende, så kunne jeg godt se et meget bestemte stirrende øjne. Der er helt fugtigt derude. Jeg er helt våd i mine hænder af at sidde derude. Er der fugt? Jeg kan dufte fugten også. Hej. Hej. Jamen dog, jeg tror ikke, det er fordi, der er fugtigt. Det er måske mere dig. Nej, men det ved jeg ikke. Jeg kan lugte det. Det var ikke ubehageligt eller noget, men ja, der var lidt uhygge over det. Fordi jeg tænkte, okay, hvad skal der ske nu? Nu er vi her. Er der noget, I vil spørge mig om? Ja, masser. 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 Så lad os komme i gang. Ja.